Jeg går bare en stille tur og finder pant i en skov. Hej. Det er Thor. Er du med til at finde pant, Thor? Så i dag skal vi mig og Thor finde pant. Så lad os komme i gang. Måske kan I huske det sted her. Som her kommer lige et klip af det. Lige om de jeg fik et okay, vi skal derned. Ja. De har fjernet lidt. Kan man se. Det er på grund af, at det har børnehave, som lukker. Her er der nu har vi nogle. Slukker. Guys, her kommer der alle minderne, hvor vi har været. Speed det op, Thor. Her, der kommer det her klip, jeg har kendt. Op her, det er så... Okay, så I kan se hele børnehaven herfra. Her, det her klip kender I også, hvis vi har filmet det. Her, kender I også et klip? Hold den her lige. Jeg skal lige have EMF-måler ned i lommen, så jeg ikke... Jeg hader, de har lommer. Sådan. Okay, hold den lige. Så skal vi lige teste, er den glat? Og deroppe kender jeg også et klip. Ja. Jeg tror også, man kan se mit mærke stadig derfra. Og der stod en prut derovre. Ja. Og klammer. Ja. Så nu tager vi ud i byen og finder noget pant. Guys. Hej sammen, og velkommen til en video. I dag skal vi ordne på en børnehave. Og i dag har vi Thor med. Og vi står foran en fucking... Og det bliver... Og det er nat. Og vi skal overnatte. Ja, det bliver... Skal vi tage Au-Au-Way eller... Au-Au-Way eller nummer... Thor, han vil gerne til Au-Au-Wayen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det Au-Au, men det er, fordi der er mange brændenælder, og vi hader brændenælder. Og der er mange vipse, så... Garanti, chance, vi bliver ramt af en vips. Og der er ret langt ned, og hvis jeg siger, hvad lyd der. Ja, Loki også. Og du skal tige stille, for jeg bor derinde. Ja, Loki der bliver den. Jeg er tilbage, guys. Vi skal brænde det. Fuck, den brændenælder. Så holder vi på. Hold da bare. Her skal vi lige hjælpe hinanden. Jo. Hvordan skal jeg hjælpe dig? Du har bukser på. Der er en fucking vips. Det går lige ud. Kom så der. Jeg tror, der er sådan en brændende der. Guys. Og en hundebold der. Ja, se. Bare glem det. Loki sælge sådan en dyre på eBay. Er det dumt at træde her? Chicken shit. Det går bare ret få skridt her under. Men lige der. Ikke godt. Det er fuck op igen. Vi er snart ude af helvede. Er jeg klar? Op. Kan du give mig en hånd? Kan du give mig en hånd? Shit. Jeg har kamera i hånden der. Din egen. Thor. At we might be cooked.
kan der bare mennesker gå på stien. Hej. Men der er bier. Er der bier? Guys. Ah. Guys, nu skal jeg lige ryste mine fødder af, fordi... Den her. Det går ondt. Guys, ved I, hvad den her bold den bruges til? Åh. Her kommer et klip af, hvad den bruges til. Det er, hvad den bruges til. Okay. Jo, har vi ikke været der før på en video? Jeg kan ikke huske det. Jo, men det er de videoer, vi aldrig fik uploadet. Ja. Guys, vi laver en aftale. Mig og Liam, vi har engang en masse spøgelsesvideoer rundt om her. Vi uploader de videoer, hvis den her, den får 3 likes. Okay, done. Okay, så er det en aftale. Kast bolden, når den er hævet der. Tør du? Bare tyr den. Nå. Her har vi slet ikke dingdong glitcher før. Hvad? Vi har lidt dingdong glitcher. Ej. Ja, vi skal bruge bolden. Hvad er der? Det er bare ramt af et eller andet. Den får forbi, den her lige. Så vi finder aldrig pant. Eller kun ind i byen, og vi er engang helt ind i byen. Det var den her vej. Hey, det var gamle isbanen. Det fik vi aldrig filmet. Eller gjorde vi? Det gjorde vi rent faktisk. Bare på min gamle telefon, der gik i stykker. Okay. Til salg. Rest in peace. Ikke se telefonnummer. Jeg ved ikke, min måde det er, men... Hvor bliver det? Ja. Rip. Det er ærgerligt. Og guys, Thor skal også flytte. Okay, Thor, det kan bragte min version af sangen ud. Så læg din ind. Min version af Batman-sangen. Det ved jeg ikke, hvad for en sang. Guys, nu er vi i det her sted her, der hedder pensionistområderne. Hvad? Vi er ved pensionistområderne. Guys, sorry, I ikke kan se så meget, men... Shit, der er ikke. Jeg tror lige... Kram en fugl i hovedet, så pip pip. Hvor der sover. Allah. Og tænk dig, for der sover. Hej. Ja. Hej. Ja. Jeg hedder Thor. Hvilken vej tager vi? Tunnelen eller livet? Vi tager livet. Jeg overkan ikke tunnelen. Vi har sammen ved, hvad der skete i 5. Har vi klip af det? Nej, det har vi kun for de gamle videoer. Måske lige se, om du har nogle klips, måske er det. Jeg har nogle klips på min skolecomputer, så den kan komme ud. Okay guys, 10 likes, og vi uploader alle vores non-uploadede videoer. Ja. Og det bliver lidt pinligt, fordi Vi så sætter dem i en stor video, eller små. Det vil jeg ikke have. Der er jo videre til 2 timer video. Vores videoer, de bliver højst 20. Nu skal vi over os anlægget, som her kommer vi nu fede klips af anlægget, imens vi fortæller. Anlægget er en gammel legeplads, hvor der er mange folk, der hænger ud og sådan noget pis. Og vi tager også nogle gange så der er også nogle gange nogen, der bliver kidnappet. Og vi må gå over. Nå, bare glem det.
anlægget. Det er bare et rigtig hyggeligt sted. Og der er høns dernede, og så Man kan ikke fodre dem. Eller kan man? det virkede rent faktisk. Så guys, nu er vi over kyst, og der er biler overalt, så vi dør snart. Hey Thor. Ja. Vi kan da have det til. Sparekassen. Sparkassen Danmark. Hop over den der, så vinder du 100 kroner. Guys, her kommer nogle clips, hvor Thor laver meget stor risk, hvor han hopper over dem der. Fucking shit. Fuck, det var sejt det her. Wow. Okay. Nej, det er godt nok nogle flotte bygninger der. Wow. Og guys, vi skal jo sove i Brugsen dag, og det er der, hvor jackpotten er. We just hit the jackpot. Det er meget fuld, og der er den der bænk. Det er mit yndlingsbænk. Hvad? Der er ikke noget pant. Ja, det var altså. Bro, se mig spare op til at komme i dyrs sommerland med al vores pant. Ja, det tager måske 1 år, hvis vi er sammen hver måned. Cirka. Eller hver... Så cirka skylder hver måned. Nej, Pandit. hver 3. uge. Så er der større chance. Hver 3. uge kommer der pandvideo, guys. Nogle gange må vi også gøre det alene, hvis vi kan. Når vi kommer i dyr sommeren, guys, ikke også? Så skal lokke Thor ved de vildeste forlystelser af hele verden. Loki. Guys. 100 likes, og Thor han kysser en 5-årig. Så guys. Her er der anlægget. Der er noget Det tror jeg. Guys, der er et toilet derovre henad. Hey, der er en We just hit the jackpot! Kan du se noget pis her? Jeg skal også gå herom og kigge. Der er ikke noget. Der. Kan du huske, at vi gik herom? Nå jo, der var også noget. Vi fandt, var det ikke like 10 kroner, vi fandt herom? Kunne være det der edderkopper, for jeg hader edderkopper. Fuck, der er edderkopspænd. Fuck, jeg er bange. Der er en i mit hoved. Shit. Nej. Fuck, jeg hader edderkopper. Jeg har skrækslagende for edderkopper. Jeg får klaustrofobi. Jeg gider ikke være her. Jeg hader skorbunden. Jeg undskylder for Lerumsvejen. Der er en dåse lige der. Oh my god. Hvad? Var der en dåse? Hvad? Hej, Thor. Du er fucking dum, bro. Det er det eneste, jeg siger. Jeg kommer. Fucking lærer det, din dumme. Kan jeg godt, når ens lærer siger, guys, vi skal på udklærsdag, og I skal i det sjoveste sted i hele verden, i skoven.
synes bare, det er bare fucked. Det er ikke fucked. Det er bare fucked. Og guys, jeg er ikke, hvis jeg skal herhen. Ja, det er derinde. Det er bare klamt. Jeg tænkte, det kan være rådden, det der. Jeg lige tager på søm. Shit. Jo, jeg lige tager på det her søm her. Nej, jeg tager lige her, men... det er bare chok. Er der nogen, der har vendt op på kant, eller hvad? Er det dengang, I var på skoleflug, og I skraldede hele Vinderup? Så jeg har Facebook-billeder af det lige nu. Så har vi et bevis på det. Ja, guys. Der lukker aldrig pant. Der er ikke pant i verden, så. Gay. Guys, 100 likes og 2 hopper i den her sø der. Jo. Hvor mange gange har jeg egentlig har sagt 100 likes? Mange gange. Jeg skulle måske have taget sko med. Jeg kunne huske en gang, hvor jeg gik i rulleskøjter en hel dag, for jeg ikke tog sko med hjem til Thor. Det var sådan low-key lidt. Fire! Thor, nu skræmmer du fuglene. Nu skal vi riste de her fugle. Så film mig lige. Han er pivlig også godt. Fuck, det er en sej bold, det her, bro. Jeg tror ikke, man kan se. Der er virkelig meget lys i skinnen. Ej, what? Det er en fugl, jeg har. Hej, hvad er det dyr? Det er min nemmeste paket, den her. Ja, nu tager du den så. Det er lige min fugl. Fuck, det er min fugl. Sort væv. Jeg gider ikke sige navnet på den. Fuck, de er smukke. English papfugl. Jeg computer has vanished. Jeg computer has riot. Okay. Chicken jockey. Ja. Der er et toilet. Skal du ikke være noget på et toilet? Nej. Det er der ikke. Det skal brække mig. Nej, det er ikke. Jeg kan huske, det var derinde. Ja. Og nu what the fuck?
også ender der. Vil de slå folk ihjel? Nej, det vil bare ikke have, at du går derind. Hvad sker der overhovedet, hvis man rører den? Har man så stået? Måske voldt. Tag på at røre den. Fuck, de er skarpe. Det er derfor, man ikke skal kravle over sådan nogle hegn der. Bo Thor var derinde før. Ja, det ved jeg godt. Fucking shit. Jamen, vi har været her før. Ja, det har vi. Nej, sidste gang. Kan du ikke huske, at du ølkander hernede? Så kom der en lesbisk far, der sagde, ej, det er så dejligt, de er ryddet op i naturen. Jeg tror, de er sådan en naturnørder. Hey, der er en hundepose med lort i. W. Hvad? Der er mange vipse. Vips? Det skal det ikke herfra. Der kan være vipsereder under jorden nu. Åh, for helvede. Det kan lukke godt ligne. Fordi der kommer et vips over jorden. Det kan jeg ikke lide. Men vi får købe på pand. Jamen, jeg tror Loki, der er nogen, der har været herinde. Den er herovre. Går det langsommere nu? Okay, det er lidt. Scary motherfucker. Jeg går ind på legepladsen. Jamen, der er fucking børn den. Ej, skal vi raid en base i Donuts MP? Jeg får Brother, this guy stinks! en base i Donuts MP, Thor. TP mig. Der. Jo, du kom, Thor. Jeg får en base. Lukke en fed bag. Jeg gider ikke gå lige ud. Jeg gider gå til højre. Guys, der er det højre. Guys, der er det højre. Kan høre, vil gerne høre noget vildfæks. Der er det højre. Højre. Okay. Hvor dybt er det her klamme vand egentlig? Meget det. Et grønt blæ. Tænker jeg lige der vand her. Ej, der er en spækhugger dernede i. Jeg spiste engang en spækhugger. De smager af kakaomælk. Du skubber med is og smadrer dig. Og hop over. Nej! Er der fisk? Fishy, motherfucker! Der er en faktisk fisk. Film mig lige hoppe over. Du kan ikke hoppe over, bro. Jo, jeg har Nej, Film. det var. Jamen, der var. Pis. Skal du? Fedt. Jeg gider ikke pisse, jeg er lige så. Har Leon. Her. Åh. Guys. Thor, han har ikke rest. Okay, guys. Og så går jeg så der. Kommer sådan en der på. Det er sygt godt ud. Hvad er der kæmpe fisk her nu? The fuck? Og ja, der er kæmpe fisk. Så de Og der er mange her. Der er mega mange her. må jeg hoppe i vandet. Nej, din fucking idiot. Prøv at fange en fisk. Selv, gør det selv. Jeg kommer ikke så røre der ulækre vand, der ikke har noget risk. 100 likes, så kan jeg smide telefonen i vandet. Guys, hvor fuck skal Thor hen nu? Thor. Du gør det ikke, Thor. Ja. Fuck, der er synes ikke det mudret her. Thor, du ved godt, det er crack 19 at gøre det her. Man kan bare sådan noget, man kan gøre.
Der er en bænk. Et om dyr fløj ind i mit hoved. Grød med der i. Der er så lige skrive på min solo-kanal. Genix MC. Og bare også gå bakke ved den, og så finder du den også stadig ikke. Ja. Du har ægte restore. 100 likes og 52 minutter. En femboy. Hvor mange gange har du sagt 100? Tæl. Hvad er det egentlig inde i den her? Hvad sker med flotte derinde? Har du faktisk hvad sker med flotte derinde? Thor. Fang mig. What the fuck? Der er en fucking kæmpe guldfisk. Så er der en fucking kæmpe guldfisk. Eller er den rød fisk? Er den død? Nej, den er i live. Chat. Er den død? Du er en forbi. Hvad? Gør det, guys. Jeg gør det. Nej. Kaste den der fucking pig ind med væk. Chat. We might be cooked. Kan du høre min chat? Nej. Hey, skraldespanden. W, skraldespanden. Nu skal Thor stikke hånden ned i skraldespanden. Der får kun jord og noget. Jeg tusind en 5 før. Det der, det gør jeg ikke. Nu er jeg bange, Guys. Thor er en fanboy. Guys, nu skal vi kigge i den her legeplads der. Og Riz. Shit the fuck! Nu håber jeg fik det på kamera. Der var fucking duer oppe i træet og fløj en mand ned og gjorde os i chok. Fuck, her kommer de glip i slow motion, hvor bange vi blev. Shit the fuck! Okay, jeg skal tilbage. Shit. Ej, hvorfor? Nu tror jeg, der er duer overalt. Hvorfor ser du? En due er et duerum. Skal vi lige trykke? Jeg ved godt, der findes rumduer. Derfor det hedder duerum. Filmer. Filmer lige. Det er legepladsen. Ja. Nå, der Har du en ting, du drejer rundt på? Det der er bare farligt. Så ikke gør det der. Ja, det var meget fedt. Og det her, det er en dødfælde for børn. Der er 130 cm i højden, hvis de hopper hernede. Ja. Så skal vi ringe 112. Ja. Den er bouncy. Thor zoom-tur.
det har sgu ikke passe. Jeg tror, der er lidt en passe. Der er en babyblæ. Mamma mia! Hvor the fuck er der faktisk kun lige? Hold op. Er der pant? Ja. W chat. Tror jeg lige fundet sit første pant. W. Så vores total, det er pant A, det er 1,5 kroner. Like, jo. Og tænker, vi skal finde mange flere. Jeg tror, det er 1 krone. Ja, yeah, det er det også. Jeg har 80 kroner i min lomme. Og jeg tror, vi skal købe snacks i aften. Så vores total familie til 1. Hvad er faktisk kanten? Jeg ligger dog sådan noget i busken der. Det kan godt ligne en flaske. Lad os kigge. Er det der grønne noget? Nej, det er ikke pant. Det er bare en lighter, for der er sådan en kasse over. Men måske i noget ved brosen eller noget. Ingen noget. Eller i, der er sådan masser af pant nede i Ranés kælder. Hvad? Der er masser af pant nede i Ranés kælder. Ranés kælder, ham der pip. Fuck! Der er sådan rigtig langt væk. Guys, jeg pauser til, at vi finder noget. Guys, nu filmer vi på en bedre måde. Sorry guys. Sorry. Nej, det er der noget. Så kommer vi ned til Rene. Det var Thors gamle hus, der til salg nu. Eller hans hus, han bare var. Ja, dit hus, man kan lege der. Jeg kan huske, du boede lige deroppe, Thor. Jeg Og så kom der. Indtil jeg flyttede til et nye hus. Og du skulle flytte igen. W. Jeg kan ikke huske, der lå bare sådan et Hold da lås. Jeg kender et forladt hus. Hvor kan du huske det? Sådan, det er ikke pizzeriet, det er forladt hus. Helt dernede. Jeg prøver at Hvad? det der hus helt dernede i, det var det første hus, jeg nogensinde boede i. Damn. Har du altid Ja. Nej, fuck. Det der pipet livet, ikke? Ja. Jeg redigerer i aften, tror jeg. Vi redigerer når vi kommer hjem. Guys, det er varmt. Altså, det er varmt. Jeg tror, at dø. Og ja. Okay, det gør vi efter det. Jeg gider ikke filme sådan her, det er fucking træls. Jeg må så filme sådan her sådan. Nej. Jo, det gør lige hurtigt. Jeg tror, der er en bil eller noget. Det er en Audi Das. Ja. Men Thor, du er sådan kitty catty bombi. Åh. Sik. Men det er disk. Nej, altså nu. Nice. Hvordan er man afraid of? No. Har du prøvet at flyve før? Jeg prøvede at backflip, og så lander jeg på hovedet, og så dør jeg. Okay. Hende der bor derinde, ikke? Sidst. Det er fandme Rema. Guys. Jeg går ind og køber noget i Rema. Og så tror jeg, at filmen har ude at vente. Jo. Guys. Jeg køber en pose. Hvad? Okay. Køber en pose, guys. Jeg tror, han venter bare ude, fordi vi skal have aftale med at filme Rema, så det må vi bare ikke. Nej, man skal ringe til Rema og spørge.
Nej, jeg gider ikke snakke med Rema. Jeg er allerede i trouble nok. Så du sidder bare og filmer ude og finder pant her ude i den her busk her. Så stor film. Find pask. Ude i bud. Og find. Ja, ja. Fire. Ja. Ja. Liam, don't leave me here. My heart. Let's go. Jeg ved ikke, om man kan se noget i bussen. Prøv lige at prøve det. Kan I se noget? Og hvad, det kan I ikke. Hvad er her? Kan I se noget? Nope. Kan ikke. Bro, det er en vandflaske. Pan B. Jeg tror, vi har 2,5 kroner. Bro, hvornår kommer Liam? Hvornår kommer Liam? Oh, brother, this Hvis guy jeg havde jeg fundet stinks. den her. Så. Det bløder. Alle nummerplærerne. Hvordan skraldespand? Pink. Så ja. Der er ikke noget der i. Okay. Fuck lige om han er her. Ja, Liam han kommer der. Oh my god, Liam. Ja, jeg fandt en. Hvad? Hævner. Ja, okay. Der er 27 kroner her. Hallo. Tager jeg den der, så tager du den her. Ja, kan jeg tage tilbage? Enrique? Du siger bare, du til lyst til sodavand. Det er 2. 2 blå. Hopvogn. Ja. Det koster sådan. Så vores total. Hvad? Jeg fandt en plan B, så vi har 2,5 kroner. Ja, og når vi har fundet den her, det er 2. Er det ikke, er egentlig 5 kroner? Er det ikke 5 kroner en af dem? Nej, det er 3 point. Så 6 kroner her. Jeg er dødstørstig. Vi holder lidt pitstop. Sådan er lidt dumt, at købe sådan en her sodavand her. Nej, Jo. Meget kraftigt det. 6 kroner for en. Vi ved godt, der er. Så guys, vi er tilbage. Og vi har fået drikket noget sodavand, fordi vi var dødstørstige. Og... Har du fundet ham? Shit. Hvorfor er der rør her? Nej, der er ikke nogen her. Shit. Så vi har lige fundet et lig. Okay, nej. Det der var ikke noget. Ej, guys. Lad os gå ind. Ja.
Hvor jeg løfter fucking... Hvad vejer sodavand ikke? 1 kilo? Ej, 2 kilo. Er det ikke 2 kilo? Hvad vejer 1 liter? 1 liter, det er 1 kilo. Nå? Vejer det 2 kilo? Nå. Så er det 4 liter. Nej, 4 kilo. 4 kilo og en telefon, der vejer måske til 40 gram. Ej, det er fandme irriterende. Ej, nej. Det er sgu ikke rart. Kosten 1 krone. Fucking ligeglad. Rip. Jeg tror, det er ham, der er der dreng der står ikke. Jeg tror, han sætter et flux. Eller, han sagde sådan, hvornår kommer du med tingene? Hej, de filmer deroppe, og det er de biber, vi kan lukke lige på. Vi kan lukke det, slå ihjel af det her. Bøsse. Det er shit. Hvis han finder os fucking kanaler i en dag, så scroller på YouTube, og så er jeg selv, jeg snakker om det her. Finder han. Det har vi kuttet ud. Jo. Den Drake havde, så ville han have fundet os. Fucking skal os ihjel. Og der er også en bag os lige nu. Shit. Det er lukket ret tungt det her. Jeg synes, det er et dumt køb. Bare... jeg skal med en rygsæk med. Hvis det går tættest på hjem til dig igen, ikke? Skal vi så lige tage en rygsæk med? Og så skal sådan, så gå videre. Og hvis vi lige går hjem og skal vi hjem og få noget aften. Måske skal de ned på skolen, bro. Vi kan slippe, hvis det er herværk. Det er 100 kroner, og så får vi 100 kroner. Det var det for denne her episode. Du er så 6-7 mango. Du er så 6-7 mango, Thor. Du er så 6-7 mango. Har du boet der? Ja. Det ligner sgu ikke dig, der har boet der. Nej, jeg har engang boet. Det ligner sgu en hjemløs Luke, der boede derinde. Det er 100 sådan en måned. Bor du der for en måned siden? Nej, jeg boede der i en måned. Ja. Skal vi synge med? My little pony, my little pony. Sådan lige er god til at synge. Jeg er bare den eneste i klassen, der nogle gange har afspillet My Little Pony på YouTube i engelsk-timen. Jeg er den eneste, der har prøvet at slå en lille bøvs midt i timen, men så kunne man til at slå en kæmpe bøvs. Altså noget kat, det grinede alle i fucking klassen. Og Heidi. Ja. Hun grinede. Kæresten slår det kæmpeste bøvs på kommando. Og det siger det til hele verden. Hvor den her bil der, den kan køre omkring, den kan komme omkring køre 30 km i timen. Bozo! Kan vi ikke bare gå over her? Vi skal over her, ja. Vi vender lige til der biler. 6-7 mango. Lad mig kigge på mig, din fuck. Okay, pusse. Det kan der spille på mig. Shit. Hvor meget var jeg har lige fået de her over mig? Jeg kunne tage sådan tyre den ind i mig. Skal vi ikke bare gå over nu? Jo. Jeg må ikke løbe over mig. Tænk, hvis vi løber over nu, ville vi være derude. Jeg gider gerne lukke i gang med nogen.
Nej, er der ikke nogen? Der er low-key nogen i skolen. Det er de bliver passet jo. Har du glemt det? Hvad gør du? Nå, det er ikke mere. Der er sikkert bare lukkesiden nu. Det lukker klokken 5. Og hvad er klokken nu? Klokken den er 17:31. Wallah, Allahu Akbar. Jeg gider ikke gå over for en butik. Salah. Der er skraldespanden lige der, og der er lige over butik. Bilen, så er bilen. Det er en butik her. Der er ikke lige for en fucking butik. Allah! Og den er også en butik, der er derinde. Og hvad er et område? Jeg tror, du går derind. Nej, det tøj vil jeg gerne have. Ej. Og kig i skraldespanden. Det er der. Nå, der var bare en knus på Buster. Ja, en knus, en der er flad. Sådan en, der var trampet på. Rest in peace, min bedstemor blev ramt af en bazooka. Mercedes-Benz. Jeg skal lige holde den her pose meget bedre. Det der var meget. Det der var ikke rart. Det der var ikke rart. Jeg tog ikke på en Magnus mere. Det er for varligt ved alle videoer med det gør. Nej, det var Magnus mere. Hvad tror du, det er der? Det tog ret til snus. Skal vi sige til fremmede mennesker, at vi har ris? Vidste du godt, ham der er lige der, ikke? Og han er faktisk ris. Ham der, du ser der, han er ris. Men kan det ikke have hende lige så fornummet til der? Ej, det var for helvede. Nej, nej. Hvis jeg sidder i skolen og sådan bundet en sodavand for, hvis der var små børn, og sådan bunden for små børn. Så får vi 3 kroner. Ja, det er også derfor, vi skal bunde den nu. Wallah. Hvordan ligger ej? Se, det var også lige den. Det var godt. Tor. Pause lige. Gav sig tilbage. Toren er ked af det, på grund af, at jeg har sagt noget rigtigt om min hunde. De skal. Du er ked af det over, Ronaldo skal aflives. Kan du tage det foran kamera? Ja, og jeg er ligeglad med det. Men før jeg sagde det til dig, lige før, så var det altså lidt mere voksenansvarlig, der sagde det. Jeg mener ikke nederst. Jo. Hun skal høre. Gangen, bomberkøller. Nej. Bomberkøller. Big burger. Allahu Akbar. Vi er Rema 1000. Bomberkøller. Så går vi bare over vejen her. Ja, det gør vi faktisk. Thanks, love you. Eller? W. Jagt. Tænk der, ikke også? Det er der, ja. Bil altid holder. Du er så flotte elbil. Fuck, det der er noget skinner derovre. Ja, det ender bare knust. Den kan godt pande flere. Den kan godt pande. Vi smider den ud. Vi er respektfulde. Ja, vi er respektfulde. Vi går rent på skolen. Det gør vi slet ikke, men der skal kamera, så der skal lyd på de her kamera, så vi går rent på skolen. Ingen hører os. Vi går rent på skolen. Og vi samler pant på skolen for at give det til de hjemløse, selvom vi skal betale, så kan vi dyre sommer med det.
Ej, det er lang tid siden, jeg har været her. Jeg har sagt, at jeg glæder mig til at komme i skole. Ej, så jeg kommer i skole igen. Nu glæder jeg mig til at komme i skole igen. Ja, det er godt. Og tænk aldrig, at komme til at være her igen, Thor. Du kommer ikke til at være her igen. Er det noget? Ja, er det noget? Jeg tager den. Hold i mig. Jeg får ondt i fingrene, jeg holder det så. Nu er vi der. Du glemte at holde den sidelæns, by the way, Liam. Du glemte at holde den. Ja, der er pand på! Og hvad for en pand er det? Det er 3,5 kroner. Er der mere i? Nej. Jeg skulle også klamt noget i den der skraldespand. Ja. Men jeg ser der folk, der lige har været her, der er sådan råbrødsmad i, hvad? Fuck, så ulækkert. Ja, der er fodbold. Og fodbold. Oh. Jeg forstår ikke, at jeg skal gå i skole, så skal vi ind i håndværk og design igen. Altså. Jeg kommer kun derind for at bare for at forsyde mit tøj. W. Er det ikke lige meget? Den er stadig pantefri. Altså, jeg tror godt, maskinen kan. Og så er der virkelig snor på den. Nyt. Jeg tror godt, maskinen kunne gøre det. Mange penge vil jeg ikke samlet indtil videre. Jeg kommer ind i det her skur. Thor, jeg kan godt finde at komme ind i det her skur, der by the way. Hvordan? Bag. Nej. Vi fik holdet den, sådan har vi luftet den, ikke? Ja. Og så kom jeg igennem hullet. Jeg fandt et dobbelt V. Vælg lidt. Jeg fra min klasse er der smadret skakbrikker. Hvor er alle skakbrikkerne? Hvor er alle skakbrikkerne? Er alle de træet eller noget? Fuck. Den har så jeg smadret den her. Og det ved jeg godt hvorfor. Hvorfor? Tænk hvis vi møder en lærer. Det er fucking nice. Sådan, hej, har du haft en god sommerferie? Nej. Er den hel? Det er ikke Doritos. Det er din far. Det var fedt, hvis sådan en lærer på skolen. Jeg savner, synes ikke lærerne. Jeg savner ikke lærerne, synes ikke det. Jeg savner ikke lærer. Der er en dernede, men jeg tror ikke, der er pand på. Må se. Helt nede. Det er der. Tag min telefon. Nej, nu stikker du din hånd dernede. Hvor er det så svært? Ja, jeg har lige gjort det. Okay, du kan køre min hånd. Der er skraldespand derovre. Jeg glemmer til at sidde og få drikket noget fucking vådt. Hvor? Og snart 6 mere. Jeg forstår ikke 2 poser og 2 sortvand, 27 kroner. Er det worth it? Er der noget? Chill out, Jan, der er en her. Hvad er der? Der er en hernede. Bro, tænker jeg skal gå i klasse derhen. Vælg det. Hvad? Jeg har ikke set den her side, fordi jeg gik tidligere fri. Hvordan ser det ud i min klasse? Jeg vil gerne se, hvordan min nye klasse ser ud. Thor, jeg skal se, hvordan min nye klasse ser ud. Jeg skal se, hvordan min nye klasse ser ud. Just say it. Fuck. Bam! I'm back. Shit. Og nice klasse. Jeg blev lige brandmærker, fordi det var kogende varmt. For jeg rørte det der sten, der jeg ved ikke, hvad var der noget i den? Vi sidder på bænken, der drikker mig skole, jeg har bundet den. Jo. Vi laver den der ting der, om man skal bunde en cola. Det gør jeg sgu. Vi skal få penge.
2 år starter redigere lige nu, speed den lige op. Loki, jeg hørte Loki nu. Der er en hvid monster! W! Shit! 7,5. Hvad? Hvad? Er der mere? Sikkert den der pisse, den der. Nej, det er meget. Det er 8 kroner. 9,5 kroner, ja. Dobbelt væg. Så guys, strikker vi en cola. Eller topform. Der ligger under. Gør der, ligger der underbukser der nu? Hey! Er du okay? Ja. Du ved godt, jo mere du drikker, jo dårligere får du det. Og du har haft den her hånd nede i en skraldespand. Men jeg rører ikke eller drikke noget. Min skal bare tømmes nu. Nej! Jeg kan lige putte dem ind i posen. Jeg gider ikke. Ja. Jeg skal speed derop. Spurgt. Hey, der kommer mere billeder på træet, har du glemt det? Hvad? Der er mere billeder på det træ der. Det er godt. Der var kun knuste kander i den. Du smage det. Spil af sodavand. Jeg ved ikke, hvorfor mere jeg drikker det her. Mere smager af vand. Det er grund, du har mistet appetit for det. Så meget du har drikket. Oh my god. Ej, jeg skal gemme der, hvis vi får hedslæg. Vi skal gemme der, hvis vi får hedslæg. Ja. Hvis vi får et hedslæg. Det gør meget ondt. Kom, jeg ved godt, hvor det er. Okay, guys. Jeg kiggede nærmest alle skraldespændene her.
Vi har 9,5 kroner. Jeg kan kaste op på kommando. Jeg skal bare stikke 2 fingre op i halsen på en. Må du prøve? Punkt. Der er fucking en vindue ind til skolen. Ja, wow. Se der for. Det kan komme ind i skolen. Hvorfor der... Hvad? Hvilke karameller. 6. A underholder. Fodbold 6. klasse, og jeg går i 6. klasse, så er mig, der skal underholde. Jeg skal drikke 5 shots af ingefær. Var det lækkert? Var det lækkert? Var der alkohol i det? Meget lidt. Jeg har smagt ingefær shots for, det er rigtig meget godt. Det hedder bare ingefær. Jeg har også smagt sådan shots med chili. Hvad? What the fuck? Jeg er med den sådan en pizza. Jeg skal på. Ej, hvad er I løg i Bergen? Vi har været videre, så glade muldkatter om bag i skolen. Tror. Hvad hedder den her busstjort der egentlig? Er der en tennisbold? Hvad? Og en fodbold, der er en... Er det ikke det der, hvor de skyder bolden over til det der turnering pis? Jeg tror ikke, jeg finder den lidt mere. Hvorfor er der muslingeskal her? Jeg skal virkelig pisse. Hvorfor er der muslingeskal her? Ja. Tror du, så må du pisse i brusen. Vi går videre med at finde pant. Så, let's go. Skal vi lige se, hvad der sker, hvis man går helt rundt om skolen? Okay, ikke mere. Der er et kontor her. Hvad? Klipper de der ud. Hvad sker, hvis man går helt rundt om skolen? Jeg troede lige, der var nogen derinde, men det var bare os to. Der er ikke. Vi kan ikke gå helt rundt i skolen. Jo, det kan vi godt. Jo, vi ser bare. Jeg tror, der er nogen derinde. Er der en pose der? Spurgt. Vi har allerede en pose. Vi ser lærerne sammen på. Tor, bare gå hurtigt med det alt. Hvad? Tor. Nej. Lærer, hvis du ser det her. Vi gør ikke noget for at lave noget ondt på skolen. Vi rydder rent faktisk op på skolen. Ja. Er det ikke idrætshallen, der? Er det ikke idrætshallen, der er deromme? Hvad? Ej, jeg har faktisk aldrig været her. Holy, der er en jung. Var der ikke en, hvor spaghetti tænkte op? Jeg vidste ikke, at vi var så højt oppe. Ikke der mange bier. Fuck. Naturtekniklærer, hvis du ser det her. Lav I hemmelige bireder om bag skolen. Bare for honningpas og fucking rundstykker. De får altid rundstykker. Hvorfor deler jeg aldrig med jeres fucking... det lærer der altid. Ja, det er der, du skal være. Fordi du må ikke få deres hemmelige planer. På der står Thor, han er regnvandsmand og god unge. Vi giver ham 100.000 kroner næste år. Nice. Jeg skal brække mig igen. Der er Henning. Nej, det er Lise. Der er et billede af Henning. Hey, der er en kloak. Hvad sker der med åbner, når jeg kigger i? Lego. What the fuck? Det er Esbjerg. Nej, det er ikke derinde. Det er derinde, hvor de hygger. Det er ikke der, hvor man får sådan psykisk meget sådan... Fuck. Det skulle ikke mene, at jeg skulle stikke kniven ind i Lars. Hvor gjorde jeg det? Nu sidder Lars på fucking krummer i fucking 3 år nu. Og du er bare ligeglad med Lars. Du taler aldrig om ham i skolen. Det var ikke min skyld. Jeg gik i børnehave der.
Ja, men nu er det skole, og du har aldrig talt om ham, og vi har aldrig vidst om det. Fordi din mor bare sagde... Shut the fuck up. Wow. Nej, lad os gå derom. Lad os gå derom. Der har jeg været. Nederst. Meget græs er lige vokset her. Altså, jeg kommer ikke til at gå der. Hvor tror han står pæt. Oh, fuck! Hey. Fuck! Jeg er ikke bange for hvepse. Jeg vil tæt på en havn, for hvor der er så måger her. Der plejer der aldrig at være måger over vores skole. Altså, er det ikke rigtigt, hvor der plejer der Loki aldrig være... Eller kommer du til at savne det afsted, Loki? Kommer du Loki til at savne det afsted her? Hvad? Hvad? Hvad så? Jeg brækker mig igen. Guys, det kender jeg godt, når man brækker sig. Og Thor skal sløre mit bræk. Ja, det er rigtigt, Thor. Slør det. Slør det, please. Slør det. Fuck. Thor, slør det. Hvor kommer så blive fucking gulligt, hvis du ikke slør det. Jeg har sat ekstra hegn op. Hvad? Jeg har sat ekstra hegn op. For en vis grund. For en vis grund hvad? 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 Bro, dig og Lukas, dengang I gik derom. Nu tør jeg godt sige, hvad dig og Lukas jeg gjorde, fordi der er ingen lært at klage om det her med. Dengang I i 3. klasse, så gik I derom, og så havde I græd, og så Lukas så bare, jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud, Thor. Og så ja. Hvad? Og vi så det der var bare frækt. Herrerne! Hvad? Grower Garden. Tak for at smage den her video. Det skal vi. Okay. Det. Kom, jeg er bedre træet. Hvorfor fuck er det ikke fuldgroet endnu? De her mere billeder, de er retarderede. Der er lidt meget. Hvor skal du hen? Jeg er stor pæk. Fuck, laver Heidi derovre. Heidi. Det tror jeg. Hun er en ren fisk. Big bag. Jeg ved godt, der er et jordbærplante. Det ved jeg godt. Og det er også derfor, vi skal spise alle. Hey, på det, kom. Solbær, W. Jeg har været med til at plante det her. Tør at spise solbær. Ved du godt, jeg kender sted. Jeg kan ikke huske, hvor det var, men det var stikkelsbær. Her er der stikkelsbær. What the fuck? Brandnælde! Brandnælde. Pas godt på fingrene. De går ret ondt. Det er sgu ikke fingrene, man bliver stikket af en brandnælde på. Det er fucking skinnebenene. Jeg tror væk igen. Okay. Hej. Guys, vi har fået samlet omkring 14. Hvor mange penge var det? 15 kroner. 15,5 kroner. Har vi Det var samlet alt ind? for episode 1. Så lad os se, hvad der sker i episode 1. Nej, episode 2. Så tak for at se med i den her video. Hej, guys. Clips. Bonusklip er, vi har fundet. Fanta. Så 16,5. Nej.
17. Hæld ud. Wow. 17 kroner. Ja.